God aften. Lad os sætte nogle pomfritter over. Min YouTube-penge er kommet, og jeg har fået to gamle computer. Alt min kamera er tør for strøm. Det der oplader super langsomt, men jeg tænkte på, at jeg godt tænke mig at optage med det kamera der. Kig lidt på de der i aften på dansk. Jeg er ikke færdig, men jeg mangler at læse lidt op på det der. Men det var den der computer. Det andet kamera er død strøm. Men det oplader så til gengæld på 2-3 timer. Men jeg har lige sat det til opladning. Min ryg er helt øm, fordi jeg sad så mange timer der og uploadede videoer. Og der uploadede nærmest 70 videoer. Og sad på den stol der så mange timer og klikket. Så derfor jeg går rundt så mærkeligt der. Min ryg, men jeg tror jeg er nødt til at stoppe. Jeg skal også, min ryg skal altså ikke dårligere end det der. Nej, jeg har ikke nogen problemer. Jeg kan sagtens lave mere video, men min kamera løber tør for strøm, og min ryg gør ondt og sådan noget. Det er så det, der stopper. Men ellers er jeg jo ikke træt på det, men jeg kan sagtens fortsætte. Hvis jeg nu bare havde nogle ordentlige kameraer og noget mere strøm. Og måske jeg vil ikke give nogen adgang til min YouTube-kanal. Jeg kommer til at sidde selv og skal uploade alle de der 10.000 vis af videoer. Jeg vil ikke give et eller andet fremmed adgang til min YouTube-kanal, der kan sidde og jeg kunne nok ikke bukke mig ned her. Jeg kan ikke finde de pomfritter der. De ligger der. Og jeg vil ikke give nogen, som jeg ikke kender særlig godt, adgang til min YouTube. Kan finde på at slette min YouTube-kanal eller noget sindssygt. Så det vil jeg aldrig gøre. 180 grader, 40 minutter. Så er der fået noget varme her. Yes, min ryg er sådan helt stiv og øm. Så det går, jeg skulle måske at gøre det der færdigt. Det, jeg sidder og oplæser det der pisse. Må jeg med at lave mere, fordi hver gang jeg gør det, så skal jeg jo også sidde der og klikke og uploade. Der er ikke så mange. Jeg gav lige et ekstra drys i går. Jeg fik en halv pose, en lille smule for lidt. Og så får de lige lidt ekstra, og så er der ikke så mange tilbage. Så det er fint nok, men der er jo et kilo sådan pose. Det giver altså stadig meget. Det er altså stadig fra 12 kroner til 18. Altså stadig 6 kroner på rimelig kort tid. Så en pose billig på fredag koster altså næsten 20 kroner nu. Men jeg ved ikke, at pomfritter er altså også dyre. I sådan en pizza på sig, det koster nærmest 45-50 kroner eller sådan. For en stor bakke pomfritter. Yes, lad os lige få dem i ovnen. Ej, det er altså bedre, jeg har at spise en halv pose pomfritter eller en sådan pose chips. Det er altså der er en lille smule mad i pomfritter. Der er ikke så meget fedt i pomfritter, men det ved jeg ikke meget. Skal vi lige tage den nærmest kold. Skal vi lige se på posen der. Nej, der har været nok ikke 30 gram fedt i pomfritter. Eller over 30 gram fedt. Eller 30% fedt ud af 100. Der er 3,7. Der er 140 kalorier per 100 gram. Og der er så 500 kalorier i chips. Der er kun 4 gram fedt per 100 gram. Og det er så gang 5. 5 gange 4, det er jo så det er 20. Så der er altså kun 20 gram fedt i halv kilo, så det er jo fint nok. Så må spise noget mere pomfritter. Så det vil være en god slankekur. Pomfrit-diæten. Så det er simpelthen det, vi skal leve af. Pomfritter og cola light, uden sukker. Jeg leder efter mit glas. Pomfrit-diæten. Spis dig slank med pomfritter. Og cola. Det kan man skam godt. Man skal bare spise under 1500 kalorier hver dag. Så vil man tabe sig ned til 70 kilo på et eller andet tidspunkt. 73 kilo. Jeg tror,
voksen mand skulle have lidt over 2.000 kalorier, så hvis man bare spiser et kilo pomfrit om dagen, det var så, ja, det var så 1.500 kalorier, så man faktisk godt spise helt kilo pomfrit om dagen, så vil man tabe sig. Så med kilo pomfrit er altså ikke særlig meget. Prøv at forestille sig, at det eneste man måtte spise i løbet af en dag, det var 2 portioner varme pomfritter. Så 1.500 kalorier. Så der er stadig meget, altså i forhold til andet. Men det vil så sige, at en portion mad, det der 140 kalorier per 100 gram gange 5. Ja, det er så 1.400 kalorier divideret med 2. Det er så 700 kalorier for et halvt kilo. Det er jo stadig meget, jeg tror, en portion ris med grøntsager på. Må jeg altså ikke sådan en stor portion ris med grøntsager. Selvom der er lidt olivenolie, jeg tror altså ikke, det er så 700 kalorier. Så er det nok bedre at spise en portion ris med stegte gulerødder og løg, men med sådan en bollelse. Med en portion ris og sådan noget, så spiser man sådan en bolle, som er bedst er nok, jeg ved ikke hvor mange kalorier der er som bolle, det var ikke der 100 kalorier måske. Jeg tror der er under 100 kalorier sådan en her. 100 kalorier. Så hvis man spiser 4-5 af dem, 5 boller af dem om dagen der, og vand, så skal man nok tage, så man spiser 5-6 af dem om dagen. Det kan man altså sagtens lave af. Sagtens lave af sådan 6 boller her hver dag. 6 boller, der går knaskæng og så vand. Så skal man, når man gør det på måneder, så skal man nok tabe så stille og roligt. Og så kan man også spise, jeg kan også spise lidt tomat og gurk og sådan. Og frugt og sådan, et stykke frugt om dagen eller to. Yes, nu er der sat pomfrit over. Så vil jeg uploade den her, der er nogle nye computer her. Jeg vil kigge på det, når der er strøm på kameraet.